Global Stole stræber efter at forbedre arbejdsmiljøet på arbejdspladser over hele verden med ergonomiske, praktiske og holdbare sideløsninger. Samtidig stræber vi også efter at gøre en forskel for at skabe en mere bæredygtig verden. Vores stole bliver produceret på vores egen fabrik i Danmark. Med håndværksmæssige dyder kombineret med moderne maskiner og robotteknologi hjælper det os til en bæredygtig produktion. Vi har for nylig opgraderet vores stålproduktion med en ny fiberlaser, som er med til at reducere vores spild. Samtidig øger den både effektiviteten og fleksibiliteten i vores produktion. Vi prioriterer at foretage vores indkøb så lokalt som muligt og fremstiller selv hovedparten af vores komponenter fra bunden. Det gælder eksempelvis vores polyuretansæder og stålkomponenter. Dette minimerer transportvejen og sikrer samtidig en miljørigtig produktion med lavere CO2-aftryk. Ligeledes sikrer det os høj kvalitet, og vi producerer ikke mere, end vi har brug for. Vores største bidrag til den grønne verden er den lange levetid på vores stole. Kvaliteten i vores egen produktion sikrer en særdeles lang levetid af vores produkter. Lang levetid reducerer udvindingen af ressourcer, forbrug af energi og produktion af nye råmaterialer. Derudover reduceres affaldsmængden, og vi tilstræber, at uundgåeligt affald bliver genanvendt, så materialekredsløbet kan lukkes. Derved skaber vi et bæredygtigt produkt. I vores interne grønne regnskab har vi opsat mål for de kommende år. Herunder at anvende 90% genbrugspap til emballering, at dokumentere end of life for alle produkter for korrekt affaldssortering, fortsat substituering af råvarer til mere miljøvenlige materialer, at reducere vores spildprocent af råvarer. Dette for at reducere vores allerede lave CO2-aftryk per stol, så vi ender med endnu grønnere stole. Herudover arbejder vi også på FN's verdensmål, hvor vi blandt andet har fokus på kampen mod klimaforandringer. Her har vi fjernet vores forbrug af naturgas og konverteret vores elforbrug til 100% CO2-neutral dansk vindenergi. Vi fører intern bæredygtighedsregnskab, hvor vi sørger for at dokumentere vores produkters CO2-aftryk. Ligeledes arbejder vi løbende på fortsat reduktion af det enkelte produkts CO2-aftryk ved at substituere til mere miljøvenlige råmaterialer, minimere spildet i produktionsprocessen og genanvende ressourcer og materialer bedst muligt. Vi søger hele tiden efter forbedringer og grønne løsninger hele vejen rundt i virksomheden. Global Stole. Professional Seating.